Hej så alle sammen. I dag er det en lidt speciel dag, fordi i dag er det nytår. Sådan nytår. Men det er nytår sådan, det er sådan frokosttiden. Frokosttiden, jeg har lige spist. Se. Sådan. Dejligt. Jeg har noget på programmet, som vi skal lave på nytårsaften. I dag. Hurtigt. Men der kommer 2 videoer. Her er det kun nu frokost, som jeg sagde det før. Men når det sådan bliver sådan tæt på klokken 12, der viser jeg videoer. Så optager jeg sammen med familie og mig og min fætter. Vi gør sådan noget, hvor vi overrasker dem lidt sådan på nytårsaften. Fordi sidste gang havde vi sådan nogle små dimsidutter, hvor man skal bare hive den, så kommer der konfetti ud, og så lidt røg. Det gjorde vi bare, så havde vi sådan nogle briller her. Så nogle, når man skal ud af fyrværkeri, så havde vi på, og så havde vi sådan en, hvor sådan en lille lang pind, hvor man bare puster i den. Og sådan sådan en lyd en. Det skal I måske se, vi ændrer den. Men til mig nu. Til talen. Jeg har lavet til en tale. Jeg har lavet en YouTube-kanal for cirka 1 eller 2 måneder siden. Nej, jo 1 måned siden, og jeg har allerede fået 7 subscriber. Det er jeg ret glad for, fordi for mange følger kun de populæreste, og jeg er ikke så meget populær. På min skole er jeg ikke populær på YouTube, fordi jeg er ikke så meget aktiv, fordi der er ikke så mange, som skriver eller kommentarer. Og jeg har ikke så mange idéer. Men jeg vil sige tusind tak for de 7 subscriber. Jeg er meget glad for den. Og hvis jeg har nogle venner, der vil gerne subscribe til nogle YouTuber, så spørg dem, de vil subscribe mig, eller bare kommentere eller like min video. Eller bare se min video. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og I kommenterer, og I prøver at spille nogle spørgsmål til mig. For eksempel, kan du ikke lave benbusselkendelse? Det har jeg da lavet. Bare for eksempel, eller hvor jeg skal prøve at spille Agaio, eller noget andet. For eksempel spille, eller du kan lave et eller andet, jeg ved ikke. Eller noget sjovt, som I vælger. Og det er jeg meget glad, hvis I siger det til jeres venner. Og I liker videoen. Det var for min tale. Jeg tror, der kommer en anden tale, når jeg optager den anden video. For det er den første video. Men nu skal vi... jeg har sådan noget på programmet, hvor man... Det er sådan noget her. Programmet, hvor vi skal ud for at tænde sådan nogle her. Så hvor man har sådan en pind, og så tænder man sådan her med ild, og så bare tænder den op. Så begynder jeg ligesom, når man fyrer raket op i luften, så begynder den... Men den begynder sådan lige sådan, indtil den er færdig. Men jeg synes, vi skal gå ud og prøve den. Jeg tager en jakke på, og så ses vi ude i min have. Hej, velkommen tilbage. Jeg har taget en jakke på, og vi er ude for nu i min lille have. Og her er sådan en her, en lille pose. Jeg tror, vi 4, 3, 2, jeg ved ikke. Jeg tror, det første. I kan også prøve selv, det gør derhjemme. Det eneste, I skal bare bruge, er sådan en stang her. Man kan købe den i Netto. Jeg tror, jeg købte den der. Og så en her, og så man bare bruge for en lighter. Undskyld, vi skal ikke se så meget. Bare brug for en lighter.
Som I kan se, den virker. Hvor der er sådan en lille metalstang, hvor man kan holde på den. Jeg tror, du er over. Men det virker. Fordi den blinker, som jeg sagde, de er ligesom en raket, der flyver op, når man gør sådan en juleaften. Som I kan se, er der sådan en lille her metalstangen. Vi skal se, og så heroppe er de sorte, fordi det er brændt. Jeg synes, det er meget smart, fordi de har gjort sådan, at man kan vise. Der. Så er der sådan en lille, der var sådan en grå her. Og så er der sådan en lille metalstang hernede. Så når ilden, det der blinkte, det rammer metallet her. Sangen, så noget med stang. Så begynder det bare 3, 2, 1 nu. Sluk. Den er ikke varm, den er ikke noget, den er bare slukket. Det er det, jeg synes, det er smart. Men jeg prøver at tage 2 den her gang, hvis jeg kan. Håber jeg kan. Ej, jeg tager ikke en. Jeg tager kun en, fordi jeg har ikke plads i hånden. Så jeg tager en ny en. Jeg skal holde mit kamera. Så mit kamera er telefon. Oh my god. Det her sker ikke noget, det går ikke ondt. Man kan næsten ikke mærke det. Det er ligesom bare luft. Men man kan næsten ikke mærke det. Men man kan bare høre det. Jo, man kan lidt mærke, men det er bare ligesom vand, så synes jeg. Men det sprøjter meget, så jeg synes, man skal lidt længe væk her. Sådan lidt langt væk i sin hånd. Det sprøjter meget. Og hvis I er nysgerrige, så kan man godt, og hvis I synes, kan man bruge den derhjemme, sådan indenfor. Det kan man godt, men jeg giver gøre det indenfor. Fordi jeg synes, det ikke så godt ud indenfor. Men man kan godt, men jeg giver bare gøre det indenfor, jeg bare gøre det ud i haven. Fordi jeg har gjort det 1 gang, når jeg gjorde det 4 gange her nu. Og det virker udfor. Men jeg kunne bedst lide det indenfor. Nej, udfor. Ups. Jeg ligger lige her. Men hvor er den? Sådan der. Jeg vil bare sige tusind tak for at I så med. Og hvis I kunne lide, til like den. Og hvis I ikke har subscribet, så gør det. Jeg vil bare sige godt nytår, og vi ses til næste video. Ups. Hej.